Kom indenfor. Ja, det kan vi gøre. Og hvad så? Det er lang tid siden, hva'? Ja, mand. Ja, mand. Det er en god sang, mand. Hvem er det? Det er Ice Cube. Ja, men altså, vi skal så snart derude, ikke? Ja, mand. Hvornår er det? Skal du ikke forhandle? Jo, mand. Mojo. Mojo, mand. Det er fucking russeren der. Ja, mand. Det er væk, mand. Han slår slet ikke alt. Jeg forstår ikke, hvad han siger. Han er russer, ikke? Jo. Han er helt væk. Ja, mand. Ja, men hvornår gør du så? Det er ikke snart, mand. Men kan du så ikke lige skrue den musik ned? Jo, mand. Det gør det nu. Det er ikke så god. Jeg har lyst til noget stof. Jo, mand. Jeg skal lige ned. Har du kåben? Ja, mand. Jeg har den her. Syg kåben. Syg nok. Gå ned og forhandle med ham nu. Hvad er der sket? Det var Mojo. Mojo? Russer? Ja. Vi tager ham, mand. Skal nok ordne det her hjemme. Vi tager ham. Hvad er der sket? Kom den der. Kom man sige. Skaf den coke. Men Mojo er sluppet væk. Find ham. Og dræb ham. Undskyld for det, du gjorde. Du dræbte med kranden og blæk. Hvor kunne du? De var mine venner. Du dræbte dem, mand. Hvorfor skal du også ikke? Jeg er nødt til at tage med til dalen. Tag med til dalen. Jeg skal i himlen.